Vores sag er jordskælvet i Japan 2011, og vi har valgt naturgeografi og religion. Vi har valgt faget naturgeografi, fordi det giver et konkret billede af årsagerne til naturkatastrofen, og vi har valgt religion, fordi det kan undersøge, hvordan mennesket reagerer i krisetider. Vores problemformulering hedder: hvilken rolle spiller religion i naturkatastrofer? Vores 3 problemstillinger hedder: hvad er den naturgeografiske og religiøse forklaring på jordskælvet i Japan? Sammenligne de naturgeografiske og de religiøse konsekvenser, tsunamien har bragt med sig hos den japanske befolkning. Diskutere, om religion har spillet en positiv eller negativ rolle efterfølgende. En af disse metoder, vi kan bruge i den naturgeografiske, er den pladetektoniske teori. Det der sker her, det er, at vi kan se, at Japan er herovre, hvor jeg peger med musen, og vi kan se, at den eurasiske plade er på den venstre side, og stillehavspladen er på den højre side. Det hele den pladetektoniske teori bygger altså omkring, at den ydre del af jorden er bygget op af plader, som hele tiden flyder sig rundt. Det der sker her, det er, at stillehavspladen bevæger sig langsomt under den eurasiske plade, som vi så kalder subduktion. Og det er simpelthen her, grunden er til, at jordskælv og tsunamien kom i Japan. Det her er så modellen af, hvordan jordskælv og tsunamier opstår. Som der ses på billedet, har vi 2 forskellige plader. Den store plade, det skal forestille den eurasiske plade, og den mindre plade skal forestille stillehavspladen. Det der sker her, det er, at vi kan se, at stillehavspladen bevæger sig langsomt under den eurasiske plade, hvilket så lige pludselig får den eurasiske plade til at give sig, hvilket så skubber den op og skaber en form for tryk, som så løfter store, enorme mængder vand ind mod landet. Det der sker her, det er jo så, at bølgerne bevæger sig ind mod land, som så samler sig sammen og skaber den her tsunami, som så kommer ind over Japan, og så endte med at skabe stor ødelæggelse. Stillehavspladen bevæger sig altså under den eurasiske plade med ca. 8,3 cm per år. Jordskælvet i Japan målte altså 9 på Richterskalaen, hvilket kategoriseres som et megajordskælv. Det skabte altså også en bølge på 14 meters højde, hvilket er meget stort sammenlignet med andre steder. Hvis man sammenligner med jordskælvet i Sumatra, så kunne man give det en billede af, hvor stort det kan løftes op, det her plader her. Havbunden på Sumatra blev altså løftet 3 meter efter jordskælvet. I Japan var der over 15.000 mennesker, der døde på grund af tsunamien. Der skete samtidig også en atomkraftværksulykke, som forårsagede øget risiko for kræft i Fukushima-området. De metoder, vi kan bruge i naturgeografi, er illustrationer, modeller, videoer og teoriet om pladetektonik. Vi har undersøgt den religiøse årsag til tsunamien i Japan, og vi har læst 2 tekster. Tekst 1 hedder What have religious groups done? Og tekst 2 hedder Religiøs genopbygning 5 år efter jordskælvet i Japan. Tekst 2 går ud på, at borgmesteren af Tokyo han udtaler sig om jordskælvet og tsunamien i Japan. Han mener, at det var heavenly punishment, altså de japanske guder, der straffede den japanske befolkning. Tsunamien skulle skylle menneskets egoisme væk, og han lægger meget vægt på, at det er menneskets skyld, at tsunamien har ramt Japan. Tekst 2 bygger på konsekvenser af jordskælvet og tsunamien. Tekst 2 siger, at der er forskellige religioner, der ikke tidligere har samarbejdet, og de begyndte at gå sammen om at genoprette det religiøse fællesskab i Japan. Og der har aldrig været så stor religiøs mobilisering siden 2. verdenskrig. Religion spillede derfor en stor rolle for befolkningen, fordi de havde noget at samle sig om, og de kunne minde de afdøde i form af ceremonier og begravelser. Jordskælvet var med til at vende religion fra noget negativt til noget positivt, og det hjalp derfor folk til at kunne håndtere naturkatastrofen på et religiøst grundlag. Vi har valgt den sociologiske tilgang til at undersøge, hvordan grupper af mennesker i Japan reagerer på og forklare jordskælvet. Syndfloden gik ud på, at der kom en oversvømmelse, der skulle udslette mennesket, fordi de var egoistiske og voldelige. Det samme skete i Japan, da borgmesteren af Tokyo udtaler sig om, at oversvømmelsen og tsunamien skulle skylle egoismen væk hos menneskene.